Jeg står her med Jeppe Brugs og Morten Bødskov for at finde ud af, hvad der er op og ned i sagen om de knap så grønne hybridbiler. Og Morten, står du med ansvaret i den her sag? Altså, nu er jeg jo ikke skatteminister, men forsvarsminister. Og sagen, den ligger jo på skatteministerens bord, så jeg synes, du skal prøve at spørge Jeppe. Jeppe Brugs, kan du fortælle, hvad der er op og ned i sagen om hybridbilerne? Nu er jeg jo ikke skatteminister. Da loven om skatterabatter på hybridbiler gik igennem. Men det var Morten jo. Du kan prøve at spørge ham. Ja. Morten, ligger sagen på dit skrivebord? jeg har fået nyt skrivebord over i Forsvarsministeriet, og i den flytning, der blev sagen faktisk liggende over på skatteministerens bord. det er virkelig sjovt, du siger det, for jeg skiftede det gamle skrivebord ud, da jeg flyttede ind i skatteministeriet. Åh nej. Så sagen, den ligger heller ikke på mit skrivebord længere. Ups. Ja. Jamen altså, så står vi jo lidt i en blindkød. Bob, hvad gør vi? Jeg synes, du skal prøve at ringe til Socialdemokratiets presseafdeling. Jeg kan helt sikkert svare på dit spørgsmål. Jeg tager jer sgu på ordet, og så ringer jeg til dem lige nu. Socialdemokratiets presseafdeling, det er Louise. Jeg kan jo godt se, det er dig, Morten. Det kan jeg jo godt. Du skal snakke med skatteminister Jeppe Brugs. Nu tager jeg kræftet med sammen. I pisser op og ned af danskernes tillid. Tag ansvar. Det gør vi også. Ja, vi tager ansvar. Det gør I da ikke. Vi tager rigtig meget ansvar hver dag. Svimming alvor, TV2 News runder af med en omgang socialdemokratisk skattebetalt bullshit. Hej.